Crouch. Touch. Pause. Engage. Sådan. Tabbold. If you look at some of the Danes, the size of some of these Danes, great big Viking blokes, and on a Saturday afternoon I'm saying, these guys should be playing rugby. It's unnatural that they're not playing rugby. It is a real test of courage, of speed, of in the lineouts who can jump the highest, in the scrums who can push the hardest. So it kind of works off that element of human beings, and it's nicely encompassed on a rugby pitch. Rugby has changed since I started playing rugby. It's changed a great deal. But this is the same. I mean, the essential ingredient, the risk when you go out on a rugby pitch and you're faced with a great big bloke running towards you, and you've got to tackle him. You know you've got to tackle him. That is the same. That element of rugby is the same, and it always will be the same. Du skal ikke gå til rugby, du skal være en rugbyspiller, og det skal du være i alt, hvad du siger og gør, fordi at der er så mange gode elementer af det at spille rugby, som du kan bruge i dit andet liv. Ja, kom vi her. Vi vil gerne have bolden tur rundt om kroppen, inden vi laver den. Det vi laver på den, det er godt last. Knap godt så måske. Drenge, vi skal have 6 på den her bold noget mere. Vi skal have med hjem i seng. I har et dårligt forhold til jeres bold. Hold da på lille spil en pik. Prøv. Ja, sådan, boss. 18. Bliv med! 20. 21. 22. 23. 24. 25. Kun 15 til maven, kom. Kun 15. 1. 2. Det er statisk. I vil aldrig slå Holstebro, hvis I spiller statisk rugby. Undskyld, jeg siger det. Det er ikke for at være ubehøvelig. I skal kraft sparke, og vil man have noget mere spark i jeres angrebsspil, drenge. Det er fint nok, at 2 de kommer op i en fornuftig fart, men vi skal rømme have en, der kommer med 100 km i timen. Spilmæssigt er det, selvom det er meget struktureret i reglerne og sådan noget, er det stadigvæk meget dyrisk at løbe ind i folk og kæmpe og sådan noget. Så det er sådan lidt en urmandskrig om en oval bold, altså. Crouch. Touch. Pause. Engage. Sådan. When I played rugby when I was 16, I started playing club rugby for my old club, Bromley Rugby Club, and I was playing with accountants and high court judges and solicitors and people that I would never meet in my day-to-day workings. But on a rugby pitch, you're all the same. The laws of the game are the same, no matter whether you're a high court judge or a dustman or unemployed. It's the same for everybody. So it's a great level. Rugby is a great level. Det er sådan, der sker noget hele tiden. Det gør det selvfølgelig også i andre sport, men den er lidt anderledes end hvad der ellers er normalt. Og så er der bare et fedt sammenhold også. Altså selvfølgelig er det tit, hvor dommeren han kommer hen til mig og spørger sådan, hvor skal du stå hen, og vil høre, hvor jeg skal spille og sådan noget, hvor jeg tænker nogle gange, hey, eller hold nu op med det, eller sådan, jeg bare vil helst se som en af de andre drenge, ikke? Jamen, altså, jeg vil sige, nu er jeg selv lidt en pige med et temperament, så det kan jeg også selv komme lidt ud med integrationer en gang imellem. Jamen hvad ellers? Jamen, hvad kan jeg få lov til? Jo, altså jeg kan godt lide sådan noget fysisk sport, altså sådan at udfordre en. Og det får man også ud af det. Især når du spiller med drenge, altså det er hårdere, og jeg ved godt, jeg er også en af de svage, når jeg kommer ud og spiller med dem. Så jeg synes, det er fedt at få den udfordring, og dyrke en sport, hvor du får en udfordring. Hold linje! Ja, vi er med! In the beginning of time, men fought in battles, they've been to war. And the nearest thing you're ever going to get to war without actually having guns and exercise missiles is a game of rugby. Mainly. I mean, there's something in young men which is primeval, it's almost warlike. And some people need it and some people don't, and rugby players maybe need it. Der er jo kærlighed for sporten og den respekt, at man viser hinanden efter den krig er udført. Altså der er en hold, der vinder, og der er en hold, der taber. Og når den er om, så
så er der ikke noget strid imellem, fordi man ved godt, hvem var bedre på dagen. Altså man føler simpelthen en kærlighed for en hold, som man kan ikke... Jeg har boet i København i et år, hvor jeg ikke spillede for en anden klub, selvom jeg boede rimelig tæt på. Men det fik jeg ikke starte på en anden klub. Jeg gad ikke spille for en anden klub. Bruger dobbelt så meget kræfter på at sparke, som den egentlig får ud af det, fordi jeg ikke rammer den rigtigt. Prøv at se her, jeg har fat her. Okay? Og så skulderen skal ned under hans røvbal. Sådan så du får skubbet. Yes. Lige på. Stramt! Kom nu, bind strammere, drenge! Anden række ind. Den er jorden sammen. Esben. Sådan. Esben. Esben. Ja. I want you. Ja, værsgo. Crouch. Touch. Pause. Engage. Steady! Stå, klynge. Ud! Jeg skal altså losse af skidteben. Og vi har prøvet at få den ind. 3, 2, nu! Ja, tak! The Danes are very peaceful, loving people. You lift the dig before you make them angry, and then you get a real rugby player emerging. Kom sådan der! Kom nu! Ja, jeg vil da tage den op! Kom også! Sådan der! Ud af folk! Jeg siger, jeg møder ham! Jeg møder sig! Bliv derud, Esben! Ej, kør den modsat, hva'? Hvor mange er der, Esben? Den er bort! En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Det gør ondt til træning, men i en kamp, der mærker du det først bagefter. Faktisk først mandag morgen. Altså, der er du sikker på, at der gør det ondt. Så er det ikke hårdt, når skinnebenet er dobbelt størrelse. Ja. Må du ikke bede ham, fordi det er vigtigt at køre i den der. Sådan. Nok for nu er vigtigt at køre i den der. Kom, der er ikke. Har du sodavand til Stine? Nej, der er ikke. Der. Du taber! Der er praktiske problemer, der skal løses. Nej. Hvor mange har en vaskemaskine? Jeg tager en. Jeg tager 5 trøjer derude fra. Jeg kan godt tage en trøje, altså jeg har alligevel det arbejdsløs PC jo. Hvis nummer 19 er ikke. Jamen jeg har ikke plads til hende til. Fordi til på lørdag mangler vi stadigvæk 2, hvor I hele tiden har fuld hold. Hvem kan spille? Hvem der kan spille? Og vi er 13 til nu, eller hvad? Vi er ikke på den. Så fandme over. Vi ses lørdag. Vi ses. God bedring. Jeg kommer med til samme tid. Det plejer som regel først, når man kommer ind i omklædningsrummet, og så man kan mærke, at det begynder at pumpe sådan helt ned fra maven af, og så bare ud i benene, og fingrene de sidder. Hvor langt er der endnu? For den sags skyld. Brugbart svar alligevel. Jeg har sgu spillet heroppe før. Har du det? Ja, det er da snydt. Det er 100, det her, ikke? Hvad mener jeg sgu?
og mange klubber, som desværre ikke eksisterer i dag, som Silkeborg og Hørning og det og datten. Og de kunne lige pludselig ringe op og sige, hey, vi mangler 4 spillere, kan I ikke komme med 4? Og det gør man så. Så tropper man op med 4 eller 5 mand, så hjælper man hold til at kunne stille 15 spillere. Så det vil være umiddelbart mene, det gør man jo ikke i fodbold. Så det er spillet, det drejer sig om, men det er jo det sociale aspekt, vi glæder os mest for. Jeg var i byen i torsdags, og så mødte jeg 4 fra Røgby Klub. Og i min 10-hestes brænder, så blev jeg overbevist om, at jeg skulle spille i dag. Så det er sådan, jeg kom med. Ja, så han lovede så, at jeg kunne få en søster, hvis jeg tog med i aften. Og nu stikker jeg bare lige om lidt, for nu kommer Lasse ud. Jeg fandt andre mig. You are so big and dirty. Nej! Nej! Jeg har stillet min sko op i minusgang. Nej! Det er virkelig galt. Og de støvler kan lugte så meget, det er kraftigt mig på det over. Så kan du være spille over. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Første rækker. Hold det lige. Hold jeres modstandere op. Det er en pisbane det her, der er pissevådt. Det bliver ikke let derinde. Men prøv det alligevel, ikke også? Jeg skal nok prøve at hjælpe dig så meget som muligt. Men det er jeres job at holde den her klynke op og lige. Er det i orden? Ja. Så får vi en god kamp. Ja, tak. Tak. Vi er dem, vi er i dag. Altså, vi er 16 mand, har lidt små skader. Ikke den ønskesituation, men det er fucking godt, vi er her. Det er dem, der er her. Det er dem, vi har. Og det er der, vi skal være her for hinanden. Banen er ikke lang, den er Kæft! Vi er dem, vi er! Hør her på mig! Vi er dem, vi er! Vi skal ellers tackle dem! Jeg vil ikke se nogen miste de fucking tacklinger i dag! Er I med? Ja! Ja! Kom nu! Kom så! Fucking vores kamp, drengene! Kom så ind med! Der er både, drenge. Ja. Ind! 3, 2, 1, SARS! For the fucking win! 3, 2, 1, SARS!